Men inden... Kom lige med en ordentlig klapsalve. Vinderen! Er klar. Men inden vinderen afslører, skal der lige nogle formaliteter på plads. Og det skal siges, at vinderen får indgraveret sit navn på pokalen sammen med Maestro og Poseidons, som skulle være sidste år. Samt vinder et gavekort til Fields på 500 kroner. Og en indspilling. Anden og tredjepladsen, de får gavekort til Fields. Tredjepladsen får 150 frit. Andenpladsen får 350 frit. Til Fields, det er prisfrit. 500 kroner til førstepladsen. Førstepladsen, og jeg vil bare have, kom så et klapsætter, hvis I åbner noget. Og vinderne er Jonathan og Simon. Kom så, giv mig kæmpe for jer! Jonathan, vi lovede ikke at stille nogen kedelige spørgsmål, men vi stiller et til dig. Har du noget at sige? Nu når du har vundet det hele. Og det er ven. Han hedder ikke Nikolaj, han hedder Simon. Ja, han har lige så meget. Det eneste, jeg har at sige, det er, fuck, vi elsker kids, seriøst. Simon, hvad har du at sige? Jeg sagde ikke Nikolaj, jeg sagde Simon. Jeg sagde Simon. Jamen, jeg synes, Jonathan dækker det meget godt. Så lad os høre vindernummeret en gang til!